Jeg har været ude og holde foredrag, fordi jeg skøre mennesker, men de er fantastiske. Ja, hovedpointen er jo, at hvis vi har det godt sammen på en arbejdsplads, så kan vi levere. Og hvis vi ikke har det godt sammen, så kan vi ikke levere. For det, der ødelægger menneskers liv, det er ikke de store forkerte valg, man tager. Nej, det er oftest de mange, mange, mange små forkerte valg, man tager. Kan I følge mig det? Fokus på, kan ændre ting og sager i sit liv, så man får et bedre overskud og motivation til dagen og hverdag. Det er super perfekt. Ser du din hjernes selvbelønningssystem? Det hedder dopamin. Men hvor får du din dopamin fra? Får du din dopamin fra sunde ting? Eksempelvis at få knus, så får du udløst dopamin i din krop. Hvis du eksempelvis dyrker sport, så udløser du dopamin i kroppen. Hvis du eksempelvis får en overraskelse eller laver noget sjovt, så udløser du dopamin. Men det, der er problemet med os mennesker, det er, at der også nogle andre ting, der kan udløse dopamin i vores liv. Intriger, bagtagelse, drama, konflikter. Den begejstring og humor, han kommer med, det kan jeg mærke, det smitter mig. Man får faktisk en masse energi i stedet for at sidde og være træt efter et langt foredrag. Så det er rigtig godt at høre Søren Lynge og få en pep-talk, så man kan blive begejstret selv. Det der med at bruge så meget fokus på, hvad alle andre har gjort forkert, det er muslimerne. Nej, det er danskerne. Nej, det er dem fra Lolland. Nej, det er svenskerne. Ved I, hvorfor svenskere ikke leger gemmeleje? Det er, fordi der ikke nogen gider at finde dem. Seriøst, det er et problem i Sverige. I mange, mange, mange år. Nej, det er politikerne. Det er Venstre. Nej, det er Socialdemokraterne. Nej, man, nu regner der igen. Lorteland.dk. Prøv at høre. Vi bruger 85% af vores ressourcer på at irritere os over ting, der er uden for vores kontrol. Og hvad er der så også over os? 15% til rent faktisk at skabe den livskvalitet, som du gerne vil have. Jeg har været til foredrag med Søren Lynge i dag. Jeg synes, det har været super inspirerende, og jeg har fået nogle nye teknikker til min tankegang. Og alligevel så er hun bare negativ. Hun fokuserer på alt det, hun ikke kan lide. Fokuserer på alt det, hun er imod. Og det gør bare, hun får det, man kalder en negativ grundindstilling. Men har det en konsekvens for os mennesker, når vi fokuserer på alt det, vi ikke kan lide, og når vi får en negativ grundindstilling? Ja, det er faktisk med til at forme hele dit liv. Den livsgrundindstilling, du får, er med til at definere, hvor meget succes og hvor meget glæde, du kommer til at lukke ind i dit liv. Så er der faktisk en ting at gøre, og det er...